Han er i 1000 meter tilbage her, ind på de sidste 1000 meter, så har vi et venstresving her. Stadig Garmin Colombia, Liquid Gas i front. Lotto Milram kører frem herude i siden, der Sivlæg er der. Og så skal vi altså ind i det sidste venstresving, 500 meter hjem herfra. Greipel runder svinget i fjerde position. Og de kan altså ikke rigtig fornemme stregen i og med opløbsstrækningen svinger lidt. Bennati i tredje position og Greipel i fjerde. Jeg tror, det er Greg Henderson, som der spurter her. Bennati sidder godt. Leonardo Duque dukker frem. Greipel kan ikke se stregen. Han prøver at dreje hovedet der, så kan den altså komme lige pludselig. Der går han ud, Greipel. Og Greipel kører direkte mod Bennati, eller er det Sabatini det der? Det er lige meget, for det er Greipel, som der vinder. Og ja, Matti ind på en 6. 7. plads, ja, vil jeg tro.